Jeg ved virkelig ikke, hvad med mit liv. Jeg har ingen idé om, hvad jeg skal efter IH. Det var virkelig, jeg kan finde ud af. En ungdomshøjskole er ikke helt en efterskole, og heller ikke helt en normal højskole, man sige. Altså, det er unge mennesker, så man ikke helt ved, hvad man skal lave. Man ikke helt ved at gå i skole. Der er ikke dansk og engelsk og eksamener og alt sådan noget. Så der er ikke noget pres på folk. Hvad skal du bagefter? Efter 9. der vidste jeg ikke rigtig, hvad jeg skulle. Jeg sagde min ugevejleder, at der var noget, der hed en ungdomshøjskole, og at der lå en i EU. Og så tog mig og mine forældre herud og kiggede på det. In every house there are 2 double rooms. Og jeg synes, det virker som et genialt sted. Så det synes min mor ikke. Min far var så misundelig. Han spurgte, om der var en voksenversion. Efter noget tid, så fik jeg overtalt min mor, og så er jeg startet her. Min bedste venindes mor blev bare ved med at spørge, er du ikke så ked af det, hun skal væk? Og min mor sagde, nej, jeg er rigtig glad for hende, fordi hun får lov til at gøre det her, og jeg tror, det passer rigtig meget til hende. Jeg valgte at gå her på IH, fordi at der er ikke så mange ungdomshøjskoler her i Danmark. Den har både internationalt, som jeg synes er super fedt, og så er der rigtig mange frie rammer, og der er rigtig mange ikke normale fag, og det er mange forskellige ting. Og man bliver bedre til engelsk, det gør alle. Man lærer folk at kende på en anden måde, fordi nu bor man sammen, og man er sammen stort set 24/7. Anna, jeg har ingen idé om, hvad jeg laver. Jeg har ikke det. Jeg er træt af sådan det normale uddannelsessystem, og træt af at gå i skole på den måde, men jeg er ikke træt af at lære. Jeg lærer mange nye ting her, og det er jeg klar på. Jeg kan godt lide at lære. Det bedste ved at gå her på højskolen er de mennesker, jeg har mødt, de venskaber, jeg har fået, og så også de fag, der er her. Jeg har ikke rigtig prøvet noget af det før, så det synes jeg er meget sjovt. Look, it's snowing, guys! It's snow shit! Lige nu har jeg linoleumstryk. Det er mit yndlingsfag, jeg har haft her indtil videre. I Roatic er vi i gang med at bygge sådan nogle små trolde til en børnehave her i EU. Hvor lang var det? 4 cm? 3 eller 4 cm. Jeg tror, jeg er blevet mindre bange. Jeg ved ikke, om jeg var bange for at møde nye mennesker før, men jeg tror, jeg er mindre bange for det nu. Nu er jeg bare sådan, det er sjovt, det vil jeg gerne. Efter jeg startede her på højskolen, er jeg blevet bedre til at snakke med nye mennesker og lære folk at kende, og så også bare være åben over for ting, jeg ikke har prøvet før. Morgen, Jørgen. Måske er det bare en side for nogle af jer, der skal vendes, men I er i hvert fald på vej ud et sted, hvor det er, I skal lave det første store power move i jeres liv. Og med power move, der mener jeg, altså det er egentlig for første gang i jeres liv, at I har sådan et rigtig frit valg. Men nu bliver det vildt. Men jeg vil lige indlede sådan med noget om mit arbejde herover og mit nervesystem, som jeg har lidt høj puls lige nu, kan jeg mærke. Det sker nogle gange, men det er jo i dag har I virkelig, hvor har det bare været fint at komme herover. Og det er jo sådan noget, der går op for en, når man er på en højskole. Ikke? Folk er meget forskellige. Og i starten så har man sådan nogle overvejelser om man passer ind, om der er nogen, man kan blive venner med.
Alle de ting, de arbejder sig ind i nervesystemet på en, ikke? Forhåbentlig sidder I ved siden af nogle af dem, der virkelig optager en stor del af jeres nervesystem nu. Og så kan I lige sammen tænke lidt over, hvordan det er, I er blevet påvirket, hvordan det er, at jeres hjerne og jeres nervesystem er blevet påvirket af hinanden, mens I har været her. Jeg synes, jeg har fået nogle rigtig gode venskaber. Altså Matteo og Julian er to af mine bedste venner her. I don't know, actually. De er alle sammen, de er meget forskellige, men alle sammen nogle rigtig gode venner. Jeg tror ikke rigtig, jeg lægger mærke til sådan en personlig udvikling. Det er bare sådan, det sker langsomt. Og jeg tror ikke rigtig, jeg lægger mærke til, at det sker. Måske skal du klippes kun lidt her, ligesom sådan her. Nej, jeg kan godt lide dine krøller. Hvad drømmer du om i din fremtid? Jeg vil gerne være skuespiller. Det er det, jeg drømmer om. At stå på teateret i Holland. Jeg tænker, hvad vil du gøre i din fremtid? Jeg vil gerne opnå glæde. Jeg er der lige nu. Jeg vil gerne opnå at finde et arbejde, hvor jeg også har det. Jeg har tænkt, mens jeg er gået her, at det ser ud til at være mega hyggeligt at være lærer her. Den her, det er jo kunst. Det virker til, at de har verdens fedeste arbejde. Jeg kan godt være højskolelærer. When this one is decorated with wood at first, you will paint it. Det her semester er tiden bare fløjet forbi. Og jeg håber virkelig, at det går lidt langsommere. Min mor hun har sagt til mig, at det gør hende glad, at hun kan se, at jeg går et sted, der gør mig så glad, og at det overhovedet ikke gør hende nervøs mere. Jeg står her i dag ikke for at sige farvel, men for at sige på gensyn. Et fantastisk minikosmos af jer som aldersgruppe, men også et rigtig godt billede på, hvordan I har været som hold. Nysgerrige, sjove, investerede, interesserede, dumme, fjollede, grinende og dumme. 2 gange. Helt igennem vidunderlige. I går havde vi den sidste middag. Og jeg kan sige, og jeg tror det gælder for alle medarbejdere, at I skabte en anderledes form for aften. En bedre aften, end vi har haft længe. For mig var aftenen i går et godt billede på jer. I har været helt igennem fremragende som hold. I er igennem et efterår vokset sammen og har givet mig endnu mere tro på, at verden nok skal klare sig. I'd like to start the evening in a ceremonial way. So to sum it up, this semester has been filled with a lot of memories, some happy, some sad, but all of them make up the time that we've shared together. And I've never once regretted coming here and meeting all of you wonderful people. I hope you've loved this semester as much as I have and have made as many lasting memories as I have. Så jeg vil slutte min tale med at ønske jer alt muligt held i fremtiden. I er altid velkomne, og når I selv får børn, så tag dem med, og forhåbentlig vil I sige, at det her sted gjorde noget for jer, da I gik her. Slipper dit hjerte